Det var da vildt, vildt, vildt. Godmorgen. Nu er klokken 07:11, og vi skal til at stå op. Jeg har været oppe i et godt stykke tid, for jeg er jo virkelig et A-menneske. Og det her, det er lyden om morgenen, og det ved alle mennesker. Grunden til, at vi er så tidligt op, det er fordi, at mig og Nat i dag skal ud på hendes tidligere folkeskole, og hun skal svare på nogle spørgsmål, og jeg skal med, bare fordi jeg har fri i dag. Det bliver meget hyggeligt. Puh, mine øjne skal nok lige tilbage i hovedet. Godmorgen venner, velkommen til den her vlog. Nu ved jeg ikke, hvad Ralle har sagt, for jeg ved, at han har startet den, men jeg aner ikke, hvad han har sagt, fordi at jeg er på toilettet imens. Men vi er lige stået op, klokken den er blevet 7:20, og vi skal faktisk ud af døren her om 5 minutter, fordi at vi skal med bussen til Lystrup, fordi at jeg skal hen på min gamle folkeskole og snakke lidt og holde live-kørende her, så tager Ralle med, fordi at det er en hyggeudflugtstur sammen. Så det er det, der skal ske i dag, og så planen er, at vi skal på LCF bagefter, som er Lystrups familierestaurant. Og det skal vi simpelthen, fordi at der kom jeg rigtig meget, da jeg boede i Lystrup, og jeg tror, at Ralle har set det gennem mine gamle vlogs, måske, siden han ved, hvad det er. For det var faktisk hans forslag. Det skal vi bagefter, og de åbner kl. 11, så det skal nok blive rigtig hyggeligt. Det bliver en hyggelig dag, da jeg har ikke så meget tid til at snakke lige nu, men følg med på den her vlog og hyg med det hele. Nu er vi blevet klar til at gå, og jeg har lige fået stukket den her i hånden med pikant og stier. Og det var jeg selv bagt. Mums. Har du? Mm. Har du? Mm. Nej. Nu går vi. Du kan også give en taxa. Det nu sidder vi i bussen på vej til Gun City, som Lystrup jo hedder. Gun City hedder jo Gun City, fordi det er en rockerby, så er det jo rocker. Ja, og det er der, jeg kommer fra, så jeg er lige lidt farlig at være sammen med. Jeg kan love dig for, at jeg er nervøs for at komme ind på den skole her. Det er lige så, at jeg får koldsved, fordi jeg har ikke været Guds bedste barn i skole. Jeg har fået nærmest hjertebanken at tænke på, at vi skal på et læreværelse, og det er ikke engang løgn. Klokken er 8:07. Det er tidligt. Jeg kan faktisk godt lide at være tidlig op, kan jeg lige mærke nu. Hun har lige sagt til mig, at jeg burde bare være sådan en type, der stod op klokken 7 og drak en kaffe på Vesterbro. Det kunne da være ret hyggeligt. Det er ikke så godt det her. Jeg har lige fundet en af Bo's lorte i min lomme. Nej, det kunne jeg godt se, det gør. Ja. Hvis det var her, så havde jeg gjort sådan her. Ingen. Og det ved jeg. Nu skal vi snart af Bo's. Det glæder jeg mig rigtig meget til. For jeg synes, det er mega dårlig stil, at jeg kan give en taxa, når jeg nu kommer ud. Er du okay? Det er fint, ja. Nu skal vi i skole. Nu skal vi i skole. Vi er lige stået i bussen. Og vi skal være der om 5 minutter. Og det er så mærkeligt, jeg har jo aldrig. Og det hele ligner bare sig selv. Det gør det altid. Sådan nogle skoler, de er altid forfærdelige. Ja, de ændrer sig aldrig. Nej. Vi er skolens største børster. Største børster? Hvad hedder det? Hårbørster. Hårbørster. Jeg kunne godt tænke mig at vide, om der er andre end mig, som får angst ved at gå ind på en folkeskole. Jeg gør ikke. Kom lige herop forbi mig så. Og tak for i dag. Nogle af jer ser jeg her kl. 10. Og I skal hvorhen? Nogle af jer? Ej, er det rigtig fedt? Det er fandme da hyggeligt. Jeg vil også skøjt. Det er ikke en seksualundervisning. Det er et godt kamera, sådan ikke helt skidt ud. Ja, det er et rigtig godt kamera. Så er vi færdige med at tale her, og jeg har fået nye veninder. Hold da op. Så er der bal i byen. Er I tit til bal? Det er bal. Det er hyggeligt. Hvad? Ja. Jeg får kramme i bilen. Ja, nej, jeg kan bare gå lidt bagud. Vi er sygt starstruck herom. Ja, det er virkelig. Jamen folk er sgu da søde, hva'? Ja. Fik I selv nogle gode spørgsmål? Mega. Ja, meget. Skudstørrelse var vigtigt. Du har også skud til at svare. Synes du? Ja. Nej, det er godt. Der kom Dotte. Jeg har lige hygget mig lidt ud i kantinen. Hej, Dotte. Hej, hej. Bal i kantinen, ikke jeg lover du for. Det er løgn. Nu er vi done herude på skolen, Tommy. Hvad har du at sige? Vil lige knytte en kommentar lige hurtigt. Jeg er så glad for, at Natasha er kommet på besøg, fordi hun kan noget, som vi lærer ikke kan. Svare på nogle spørgsmål, de unge mennesker har, som ikke er brygger. Ja, og Tommy han var jo den lærer til min allerførste mundtlige eksamen, hvor jeg fik 0-0. Der var det ham, der stod der. Og gav dig 0-0, ja. Mm, det var ikke så godt. Nej. Og snakke om bagefter. Det var lige meget, ikke? Ja, fuck da, det er 0-0. Ja, præcis. Det her, det passer ikke. Så skriver han lige det på en tavle i... Hvad klasse er vi i? 7B. Du skriver din outro. Vi har publikum på. Skal jeg skrive min outro? Vi laver til graf. Nå, auto. Ja. Nej, det skal jo, hvorfor? Du skriver det. Nu kommer der altså lærer. Hej! Vi er simpelthen havnet her. Så nu vil Ralle gerne lege lidt herinde. Og jeg har fået taget billeder med rigtig mange unge piger, og det var hyggeligt. Han er en type, kan jeg love jer for. Jeg kan ikke komme op her. Du er over et bars. Det er lige lidt fedt at være tilbage her. Jeg har ikke været her i 80 år, og der er sager inde. Herinde der er puder og alt muligt. Vi tager lige hurtigt en lille... Hvad ved du? Hvorfor fanden går du egentlig ikke til basket? Ja, burde der gange 8, når du er så høj? Prøv lige hurtigt at kaste til mig en gang. Det er sjovt. Lad os lige tage en lille. Okay, nu skal vi spille. Jeg er
Jeg er så tør i halsen, jeg har jagtet vand derovre. Hej Tiki. Hej Sonja. Jeg er da brun, hvad forhold til dig? Nå, vi sidder ikke der og hygger. Ja, du tager bare, men du har kaffe eller hvad du har. Dø, for jeg har jagtet flere værelser derovre. Jeg viser lige hurtigt rundt i hytten. Vi er kommet hjem til min mor nu. Nu får vi lige en lille kop kaffe, og hun har besøg af Kim H. herovre, som er hendes gode kammerat. Hej. Og Tiki sidder her. Som Kim H. han bliver 70 lige om lidt. Gør du? Jeg kan ikke holde det tal ud. Hold nu op. Du holder dig godt. Tak for det. Det gør jeg. Det er jeg glad for, at du siger. Tusind tak. Det var ham, der altid tog billeder af mig og Benner, da vi var små. Nu har jeg ikke set Sabine længe. Hende så vi i går i Salling. Ja, vi gik ind i Salling i går til hende. Nå, hej. Hej, Tiki. Hej. Hyggeligt for hjemme. Meget hyggeligt at være. Hvad har du at sige til befolkningen? Det dufter godt. Ja. Det er god. Ja. Det dufter godt. Det var sødt. Nej, det skal da stikke hele løgsagen ind i hovedet på. Jeg har lige fået den her min mother, fordi at den gav hun mig lige pludselig ud i det blå. Tak, mor. Der var intet pres der. Nej. Intet. Nej. Nu har vi lige været inde ved Tiki og Kim, og det har været hyggeligt. Ja, det har det. De er søde. Lige nu der er vi på LTF. Vi er lige kommet, og det er seriøst blevet så hyggeligt, siden jeg sidst var her. Prøv lige se, og der er varmelamper, det har der aldrig været før. Så hyggeligt. Prøv at finde den rundt. Jeg ved godt, det er ikke det hyggeligste i livet. Det er vel store sager i forhold til, vi er i Lystrup. Ja, præcis. Og det er det. Og du er ved at tisse i bukserne, så nu går vi ind. Strindt. Jeg tror, at vi deler to frokosttilbud. Vi deler en græsk bøf og en pizza, og Ralle er ved at vælge en pizza, vi skal have nu. Og så skal vi have en rød sodavand, fordi det har altid været min yndlingsrøde sodavand i byen. Faktisk i hele verden. Den smager ikke som hindbærbrus fra Netto eller noget. Den er god, og jeg har fået en slikpind. Kan du godt lide samme gang? Den her, den smager godt. Ikke godt? Jo. Hvad siger du til den røde sodavand? Den er mums. Den er nemlig så god. Altså, jeg mener det. Græsbiff og en pizza med. Skinke og champignon. Nummer 7 må det være. Ja. Skal vi have kaffe også? Bagfra, måske. Ja, okay. Ja. Jeg vil bare gerne sige, at jeg synes, det er ret vildt, at klokken kun er 12, og vi har nået så mange ting allerede. Jeg skal til at stå tidligere op, kan jeg mærke. Nu spiller vi tegn og gæt på telefon. Det er et spil, der hedder, hvad hedder det? Det hedder Drew Classic. Eller Draw, så du ikke det Draw? Draw Classic. Ja, vi er ikke så gode til engelsk herovre på fløjen. Hvad er det her så? Åh, andefødder. Prøv at se, hvor den damper. Hvad er det her? Det er en græsbøf. Og det her, det er en pizza. Klokken er 12.57. Vi har spist dejlig mad. Var det godt? Det var mums. Og nu har vi lige bestilt en lille kop kaffe. De her flotte kopper, som er nye hernede. Det er ikke dem, de altid har haft. Taste test nu. Skål, skål. Skål, skål. Den smager jo af en kaffe. Den er god. Og så får man jo lige sådan en lille chokolade med her, når man får en kaffe hernede. Det er dejligt. Ja, så den vil jeg spise nu, og den er smuldret lidt. Hold da op. Men hvis I bor i Lystrup eller tæt på, så tag ned på LCF, fordi det er virkelig et hyggeligt sted. Jeg der bor inde i Aarhus C. Hvis I lige skal have udvidet horisonten lidt, så er der jo også LCF, som man kan tage ind på. I Lystrup? Ja, hvis man lige vil prøve noget andet. Det er meget billigere end i Aarhus. En pizza koster 45 kroner. Klokken den er 1 nu, og Nat hun har lige sagt til mig, at hun kan ikke fatte, hvor meget hun har nået for den her dag. Og det hun har nået, det er at stå op og tage bussen og tage ud på en skole. Det er tre ting. Og være ved min mor. Var det sådan en ting, du skulle nå, eller hvad? Det er jo stadig noget, der er sket. Nå, så det er ting, du har oplevet i dag. Okay. Ja, ja. Så oplever du ikke så meget i din hverdag. Jo. Nå, fordi det er vildt, mand. Hold da op. Og lige om lidt, så skal vi med bussen hjem. Nu står vi og venter på bussen, og den kommer faktisk lige der, vi kan se den. Og det er dejligt. Og det her, det er noget forbandet svineri. Forbandet. Det her, det er kraftedeme gunsigt. De her slæbhænde er så gode, og de er ægte LCF. Det var da vildt. Så jeg der ikke ved det, så er det jo Ralle, der har lavet min intro. Det var da vildt. Vildt, vildt, vildt. Ej, der er blå himmel. Hyg. Okay, en fun fact om Ralle, det er, at han har aldrig kunne lægge sit ansigt, når han skulle sove op ad en hoved. Min kindben har altid været så markeret, så når jeg ligger ned, så sådan her. Kan man se det? Det er kun min her. Det er kun kindbenet, der var. Kom her. Forstår du, det er noget? Ja, ej, hvor er det hårdt. Det er knogle, så det er derfor. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Det synes vi åbenbart var pisse humor. Jeg er typen, der ligger med hovedet på den ved siden af, som er fremmed tit. Kalle. Kalle. Vi er kommet hjem igen nu, og der er lige to hunde, der skal ud og skide, så nu skal ud og gå med dogs. Det er Kalle, og det er Bo. Og Kalle, det er Badines hund, ude fra hendes mor. Bo, er du klar til gåtur? Skal ud og gå? Kom så. Bare pelsede gutter. Han er lidt op at ringe, hva'? Så klar. Nu er der bal. Så er der hundebal. Der er sket noget i min lejlighed. Jamen det er flot. Jeg tror ikke lige, at folk, der ser med her, de kan kende en forskel, tror jeg. Så er vi kommet ud og gå. Jeg har den ene, og Ralle har Bo. Og nu skal vi lige... Hvad skal vi egentlig? Hvad er planen? Hjem, og så skal jeg have en lur. Det er fandme også godt. Ja. En lille lur. Det er fordi, vi har været tidligere op og fået så meget ud af dagen så hurtigt. Der er virkelig til gengæld dejligt vejr lige nu. Vi nåede lige hjem, inden det her skete. Det var meget heldigt. Så er vi tilbage. Nej, må jeg få en? Er du YouTuber? Er du? Ja. De her kan købes unormalt.
Hold da op et lys. Det er ikke lige så normalt. Så var det der. Klokken er blevet 10 minutter i 4. Der er lige gået lidt tid. Vi har været ude at gå med hundene, så kom vi hjem, så er vi lige slappet af. Taget et lille bitte nap. Og nu skal jeg faktisk ud af døren igen, for jeg skal mødes med Alex, som er min ven fra folkeskolen, som jeg ser meget, meget sjældent. Vi skal bare ned til åen, drikke en lille kop kaffe og catche op på hinandens liv. Hvis nogen skulle undre sig over, hvor Badine var, så hun var til lægedag, og så arbejder hun helt vildt meget for tiden, så hun flyver faktisk rundt, så hun har ikke rigtig været hjemme i dag. Men nu vil jeg gå. Nu har jeg sat mig på sig, jeg sidder ene og alene sammen med min lille lys. Nu venter jeg bare på ham. Jeg ved ikke lige, hvornår han kommer. Han har lige skrevet, han er i Samsø Samsø. Midt i det hele. Men jeg venter i hvert fald på ham nu, og så må vi se, hvad det ender ud i det her show. Hej Alex. Fuck, et dårligt lys. Det var da vildt, vildt, vildt. Hej. Hej. Hej venner. Så er du dukket op her. Ja. Mums. Det er lækkert. Vi har valgt en Fanta. Jeg har ikke fået sådan en i lang tid. Nej, det er i sidste uge. I sidste uge? Ej, det er også en rigtig skiferiedrik, faktisk. Ja. Hej Marie. Hej. Hun kom random forbi. Er det ikke mærkeligt? Det er sygt underligt. Ja. Er du okay? Vi er gået nu fra café, fordi at Alex frøs for det første, han er ikke vant til at sidde udenfor. Og vi er sultne, eller han er. Jeg er lidt. Så nu går vi sammen med Levin og køber en mad. Et pølsehorn. Et pølsehorn skal han have. Jeg vil gerne have en frikadunds. Jeg elsker jo deres frikadeller derinde. Hvordan har du det med det her? Jeg har det super stramt med. Ej, jeg skal nok lade være. Ja, det er lækkert. Jeg vil gerne sige til alle, at jeg synes, alle skal smage 7-Elevens frikadeller. De smager godt. Siger du herovre til dit pølsehorn? 10 ud af 10. Jeg fik bare et lille. Han havde bestilt et stort, han fik et lille, det var lidt irriterende. NV Fotos, det skal du så ikke kalde mig. Nu er jeg på vej hjem til Badine, fordi at jeg fryser, og vi har drukket en lille Fanta, det var hyggeligt. Er du okay? Jeg har fået noget at spise. Nej, vi har også fået noget at spise. Så skal jeg hjem, og Alex han skal... Hvad skal du? Jeg skal med noget lektier. Der er nogen, der går i skole. Ja. Det er ikke mig. Vi sidder lige og snakker om, at jeg by the way hjemme igen. Vi sidder og snakker om, at vi synes, det er for dårligt, at der ikke er nogen lygtepæle i Ceresparken, for det er der ikke. Og jeg har boet der, så hver gang jeg skulle frem og tilbage fra Netto hjem, så var jeg bange. Så det er klart besked til Aarhus Kommune. Aarhus Kommune kom ind i kampen og satte nogle lygtepæle op. Man kan ikke se noget. Der kan ske ting alle vegne. I burde virkelig sætte nogen op, Aarhus Kommune. Jeg ved, I ser der. I gang. Sagde jeg til jer. Men vi er alle tre hjemme nu, og det er bare hyggeligt. Jeg har lige fået en lille kop kaffe, og nu har jeg tændt et lille stearinlys, og så sidder vi bare og hygger. Hvis jeg har en hund, så er det her rigtig godt. Jeg elsker dig. Jeg troede, det var tændt. Mm. Nå. Nej, nej. Nå, nå. Ja, ja. Ja, ja. Nu er klokken 0002. 0002. 0002. Jo. Vi skal til at udgå med de to hunde. Hvor gamle hunde? Jeg vil lige sige en ting. Nu har vi lige læst nogle kommentarer inde på Ekstrabladet i forbindelse med den her Mia-sag, og det er fuldstændig fucked up, hvad folk skriver. Hvis du skriver, at man som ung pige selv er skyldig, at man bliver slået ihjel, fordi man hopper ind i en bil, så er du fuldstændig bindegal, og så skal du aldrig kontakte os igen. Det kan jeg love dig for. De er aldrig velkommen til kaffe heroppe. Aldrig! Fordi det er de ellers normalt. Nej, det der, det er ikke okay. Forvel. Han lugter lidt af drage ud af munden. Nej, drage. Nu går vi ud og går. Hej. Så er det sgu blevet dagen efter, og vi har haft en god dag i går. Jeg vil afslutte den her blog nu, fordi at den dag er faktisk slut for længst. Og jeg fik aldrig afsluttet i går, fordi så var vi ude og gå med hunden, og så det ene med det andet, og så hjem i seng. Jeg håber, I kunne lide at se med den her video, og at I vil give den et like, hvis I kunne lide det. Hvis I er nået hertil, så gå ned og skriv Kalle og Bo. K-A-L-L-E-B-O. Kalle og Bo. Og så ses vi igen i min næste video. Hej hej. Kys. Yalla bye.